danskerne, de kalder os en penge. Du kan lige så godt droppe det. Jeg er ligesom jeg. Hej, jeg hedder Klumpen. Jeg hedder Top Gun. Men vi har ikke noget kørekort, så vi har vores chauffør med, at vi skal ud køre med Sound Venue rundt og se, hvor alle de sygeste ting sker i København. Hvor vi har siddet og arbejdet, hvor vi godt kan lide at være, alt det der pis, mens vi skal ryge nogle smøger. Chill. Kald mig Mr. Speciel, specialtrænet i at være mig selv. Vi er på Ravnhildgade, eller vi er på vej derhen, men det er lidt svært at komme ind. Engang så var det bare sådan et område, der var helt smadret, og nu er de så begyndt at rive det hele ned og bygge alle mulige ting, men det der hus, som hvor Oliver og jeg havde studie i, det er stadig derhenne. Så tænker jeg lige køre det over lige og kigge. Det er der, hvor ligesom det hele startede. I hvert fald for mig med musik og... Ja, mand. Jeg er ligesom jeg er. Og der er ingen... Det her, det er min gamle sofa. Du bedste til at være sådan her. Jeg har ikke noget med, mand. Det er bare brudt ind, ligesom et par gør. Det er det her. Det er potteplanteren. Det er mit gamle studie. Det er der, vi har lavet alle hitsene. For vi har seks faktor. Vi går ikke til audition. Det her, det er nærmest ikke engang Nørrebro, jo. Det er jo sådan udkants. Det er halv Nørrebro, halv Østerbro. Det er et lovløst area. Lige her, synes jeg. Jeg skal alle mulige sprøde ting. Der kommer ikke nogen panser. Nej, der er ikke noget politi herude. Der er Stanley Voss. Hey, vend om! Vend om! Jo, vend om! Hvad laver du, Stanley? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad laver du? Hvad sker der? Er du tør for benderen? Jeg skal over til den her med jer selv. Han får en studie lige over. For jeg lånte den her, fordi vi kørte bil på et tidspunkt. Det er en lang historie. Det er Stanley Voss, mand. Stanley M til OST, mand. Han er legendary gade rapper fra København. Jeg er bare legend. Han er legend, mand. For 6 stjerner, når det er maksimum af 5'er. Piger bobler. Lad os køre ned forbi Saxons. Ja, vi skal 100% ned forbi Saxons. Hvis I ikke kender Saxons, så er Saxons det mest legendariske bar i København. Overhovedet, hvad angår musik og Nørrebro-agtig stemning. Det er blevet lukket nu. Alle de mest legendariske pladesamlere i... Hele byen og de fedeste DJ's, altså stort set alle, der er sprøde, de har startet dernede, inklusiv os. Det vil sige, at vi også er sprøde. Det er Saxons. Eller det var Saxons engang. Nu er det bare byggerod og ikke mere, fordi at, det går ikke at have sådan et sted, åbenbart. Desværre. Der var altid god fest hernede. Det var for det meste bare fest ude på gaden. Mange gange så måtte de lugte, fordi at hele gaden var helt fyldt af mennesker. Onsdag aften og sådan noget. Nu skal vi ned og have noget at spise, ja, på Juicy. Ja, vi skal den vej. Ej, det er lige meget, vi kører rundt om. Nu skal vi ned og have noget at spise. Jeg glemte, vi skal have noget. En sund juice og en sandwich. Du ikke kan betale mig lart. Kom klubben, sig det igen. For vi har seks faktor. Vi går ikke til audition i det ekstra. Skål. Nå, fang op, mand. Nu gør jeg. Råd for kameraet, tror jeg. Vi har seks faktor. Vi går ikke til audition i det. Vi har guldværskade. Og nu tager vi hen i mit studie og kigger. Vi spinder lidt for meget til TV. For vi har seks faktor. Vi går ikke til audition i det. Sådan, mand. Så er vi i mit nye studie, som jeg lige har fået for en uge siden. Så jeg har bygget alle mulige ting. Jeg mangler stadig at lave loftet og væggene. Der er totalt slum herinde. Der er rigtig dårlig lyd herinde. Indtil videre. Så herude, mand, så har jeg en kæmpe vokalboks. Den vejer fucking halv ton, den her. Nej, et ton. Et ton. Og fedt med vinduet. Ja, der er vinduet ind i væggen, så man kan... Kigge i væggen. Så man kan kigge på et eller andet. Og jeg vil gerne have mere, men de tomme flasker, de bliver bare flere og flere og flere. Hey, det er klumpen her igen, jeg drikker meget faktisk. Vi er på vej ned på sådan en bar. Vi kommer der ikke så tit selv, men det har åbent lige nu. Der er åbent, og vi skal have bajer nu. Og bordforbold på Funkes. Faxe Kondiso, der vand den får min hjerne til at gro. Og min tandlæge, han siger jeg skal stoppe. Men klumpen stopper aldrig, Faxe giver mig som krop.